Okay. Vi skal prøve at kigge lidt på stamfunktioner og ubestemt integrat med omgang. Og det vi har kendt indtil nu, det er, at vi har en funktion f af x, som er differentiabel. Det er det, vi har kigget på indtil nu. Så hvis vi differentierer den, så får vi den afledte eller f-mærke. Nu vil vi prøve at gå den anden vej og prøve at forestille os, at vi kender den afledte, så skal vi finde ud af, hvor den stammer fra. Hvad det er for en funktion, den kommer fra. Og vi kan så kigge på det, vi kalder så, den kalder vi så for stamfunktion, og den bruger vi store bogstaver til. Så vi siger, at f af x er en stamfunktion til lille f, hvis f mærke af x er lige med lille f af x. Så her finder vi, og den operation, vi foretager os, når vi finder stamfunktionen, det kalder vi integrere, eller finde integralen. Så det er en måde, vi kan tjekke på, at en stamfunktion er ved at differentiere, så ser vi, får den, vi egentlig havde oprindeligt. Man skriver stamfunktionen, bruger store bogstaver, men skriver det også, bruger også et andet symbol for stamfunktionen. Det er sådan et aflangt slange s, og så skriver man f af x, og så dx. Det her, det kalder man også, den her skrivemåde kalder man også for et ubestemt integral. Og det, at vi tjekker, om store f er en stamfunktion, det kalder vi også for integrationsprøve. Så integrationsprøven kan vi skrive på to måder. Det er store f mærke af x er lige med lille f af x. Eller vi bruger den nye symbol der, slange s der, ind i parentes mærke, så skal vi få endemad. Man kan populært sige, at integrationstegn og differentiation, de ophæver hinanden, og så får vi det, der står inde under integrationstegnet. Vi kan gætte os til en stamfunktion, og så kan vi bruge integrationsprøven til at tjekke. Hvis vi har gjort det, så er spørgsmålet, hvor mange stamfunktioner kan vi finde til en given funktion? Hvis vi har en funktion, vi kan bruge det som et eksempel, f af x lige med 2x plus 3 bare, jamen så er min påstand, at så er store f lige med x i anden plus 3x, det er en stamfunktion til lille f. Og det tjekker vi ved at udregne f-mærke, og der bruger vi vores sædvanlige regler, så det bliver 2x, og så skal vi trække en fra det ind, plus 3. Så den er en stamfunktion. Men hvis jeg nu laver en ny funktion, som jeg kan kalde for f2, så kan jeg skrive x i anden plus 3x minus 4 for eksempel. Hvis vi differentierer den, jamen så vil vi få det samme fra den her, men og en konstant differentieret vil altid give 0. Så det vil sige, at vi kan finde en anden stamfunktion til en funktion f2 af x er lige med vores, hvis vi kalder den her op for 1, ja, så er det f1 af x plus en konstant. Så alle de funktioner, hvor vi lægger en konstant til, eller konstant, lægger til eller trækker fra, de vil også være en stamfunktion til lille f. Så det vil sige, der kunne vi stille spørgsmålet, hvor mange stamfunktioner er. Og svaret, det må jo så være uendelig mange, fordi vi kan sætte uendelig mange forskellige tal på her. Man kan så spørge også, er der andre stamfunktioner end dem, vi har fundet indtil nu? Og der kunne vi forestille os, at vi havde to forskellige stamfunktioner. Vi havde vores f1, vi ved at f1 mærke x er lige
Og vi kan forestille os, at vi så havde en helt anden, end dem, vi har kigget på nu, enten dem med en konstant. Det kunne vi forestille os. Vi tænker os til det. Så det vil sige, at F2, lad os kalde den det, så er F2 mærke af F også en stamfunktion, så den er lige giver, så er F2 mærke også livet i væk. Det vi så vil gøre nu, det er, at vi har prøvet at lave en ny stamfunktion. Fordi vi vil prøve at lave funktionen g af x, hvor man siger, at det er de to stamfunktioner, og det fra hinanden, så det er f2 af x minus f1 af x. Og lad os prøve at kigge lidt på den. Hvis den må være differentiabel, fordi f2 og f1 er begge differentiable, de kan differentieres, og så må vi bruge vores regneregler til at differentiere sådan en difference, så vi kan sige, at g mærke x er lige med f2 af x minus f1 af x mærke på, og så kan vi bruge vores regneregler og sige, så må vi differentiere de to funktioner hver for sig. Og når vi har gjort det, jamen, så ved vi jo, at f2 differentieret, det giver lille f, og det gør f1 også, så vi får f af x minus f af x, og det er jo lige med 0. Så nu har vi altså vist, at g mærke er lige med 0, og den eneste funktion, der differentieret giver 0, det må være den funktion, der er lige med en konstant. Så det vil sige, at vi kan altså konkludere, at g af x må være lige med en konstant eller et tal. Jamen, g af x, den her vi jo sat til, at det var det samme som f2 minus f1. Så det betyder, at i stedet for g kan vi skrive k, så er det altså lige med f2 af x minus f1 af x. Og så kan vi jo lægge f1 af x til på begge sider, og så får vi, at f1 af x plus k er lige med f2 af x. Så vores den vi havde forestillet os, skulle være en helt anden funktion, det er præcis den, som vi har fundet før, altså den, vi kendte i forvejen, plus en konstant. Så der findes altså ikke andre end den, vi kender i forvejen, og hvor vi så lægger en konstant til, eller trækker en konstant fra. Yes.